Velkommen til Erhvervenes Hus i Aabenraa. Vi er dit lokale erhvervscenter i Aabenraa Kommune. Vi tilbyder gratis rådgivning og vejledning i forhold til etablering af virksomheder og til eksisterende virksomheder. Aabenraa Kommune er en meget erhvervsvenlig kommune. Vi har 7.000 virksomheder og 60.000 indbyggere, og vi har den længste grænse mod Tyskland. Industriområdet Brunte i Rødekro i den nordlige del af Aabenraa Kommune er vokset eksplosivt de seneste år. Brunte ligger ud til E45 motorvejafkørsel 70 og har dermed optimale til- og frakørselsforhold med adgang direkte til Europa. Aabenraa Havn er med gode indfaldsveje til og fra E45 en stærk akse for godstransport, såvel til Østersøen og Skandinavien som oversøisk. Havnen er landets 11. største havn og en af Nordeuropas største dybvandshavne. Aabenraa Kommune har et dynamisk og konkurrencedygtigt handelsliv. Der er ca. 300 butikker fordelt i hele kommunen med et varieret udbud. Du finder nogle af Danmarks største transportvirksomheder lige på grænsen til Tyskland i Padborg, porten til Europa. Og her finder du et transportcentrum med mange tilknyttede servicefaciliteter. Aabenraa Kommune har mange attraktive landdistrikter, blandt andet i Tinglev og Lundtoft, hvor Erhvervenes Hus Aabenraa netop har gennemført et projekt med fokus på udviklingsmuligheder i kommunens landdistrikter. Erhvervenes Hus Aabenraa er fællessekretariat for de 5 erhvervsforeninger Tinglev, Lundtoft, Padborg, Aabenraa og Rødekro. De 5 erhvervsforeninger har tilsammen 600 medlemmer. Som medlem får du adgang til 24 timers erhvervsservice. Det betyder, at du vil få en opfølgning på din henvendelse inden for 24 timer. Erhvervenes Hus Aabenraa giver også dig adgang til et netværk af private rådgivere og organisationer, som du kan trække på i forhold til udvikling i din virksomhed. Michael Møller, indhaver af Advice Business Development, er en del af netværket i Erhvervenes Hus Aabenraa. Advice er værdiskabende ledelsesparring og professionel bestyrelsesarbejde for virksomheder med ambitionerne i orden og viljen til at lade sig udfordre konstruktivt. Jeg har igennem godt et år været tilknyttet Erhvervenes Hus i Aabenraa som sparringspartner og rådgiver for en række udvalgte virksomheder, som Erhvervenes Husets ledelse og rådgiver har knyttet mig op imod. De har profiteret af 20 års national og international erhvervserfaring med det sigte og få et stærkere fundament til fremtidens vækst og udvikling. Det bliver spændende at følge, om bestræbelserne de skal bære frugt, men jeg er sikker på, at Erhvervenes Hus har set rigtigt ved at lænke professionelle kompetencer op imod dynamiske, ildsjæle og dygtige entreprenører. Confero er en iværksættervirksomhed, der arbejder med helhedsløsninger til internettet og med at skabe gode oplevelser i webløsningerne. Vi har brugt cirka et års tid på at få styr på en masse interne processer i vores virksomhed. Efter vi havde fået styr på dem, fandt vi ud af, at vi havde brug for noget ekstern inspiration og sparring. Vi tog kontakt til Erhvervenes Hus i Aabenraa, og efter vi afholdt nogle forskellige møder, fandt vi ud af, at vi havde brug for at få et nyt medlem ind i vores bestyrelse. Valget faldt på Michael Møller fra Advice. Det samarbejde har givet os utrolig meget inspiration og har også åbnet en masse døre for os og givet os en masse ekspanderingsmuligheder i fremtiden. Erhvervenes Hus Aabenraa løser mange opgaver inden for erhvervsservice og erhvervsfremme. Vi arbejder med en løbende tilpasning af vores service ud fra virksomhedernes behov, og vi er med fra opstartsfasen. Det er op til en ekstra velkomstpakken af tiltag, som skal gøre det endnu mere attraktivt for tilflyttere at bo, arbejde og drive virksomhed i Aabenraa Kommune. Vi har en højt kvalificeret medarbejderstab med en meget bred erhvervserfaring, som står klar til at vejlede og guide dig. Kig ind på Bjerggade 4K i Aabenraa, eller klik ind på www.ehaa.dk. Vi står klar til at hjælpe dig med dit første skridt og de næste.